Investeringen har beløbet sig til ca. 200.000. Og besparelsen den ligger, hvis vi tæller tingene sammen enkeltvis, så ligger det jo nok på noget med omkring 20.000 om året. For 2 år siden besluttede John Grønlund sig for at energirenovere sit hus på Rydesvej i Frederikshavn. Et gammelt gasfyr, der alligevel stod for at skulle udskiftes, fik ham til at vælge at gøre huset mere energirigtigt. Vi har skiftet gasfyr ud for 2 år siden, og genvæksten lige for 2 år siden. Siden så kom en luft-til-luft varmepump ude i udstuen. Og så er der kommet solceller på taget, der er så lavet ekstra isolering og skiftet vinduer over hele huset. Så det er en ret stor investering, vi har foretaget der. Jamen de overvejelser, man gør, det er jo selvfølgelig økonomien tænker man på, men man tænker også ikke, at indeklima er også vigtigt. Ikke? Også, ikke? Og man kan sige, at ved der er tilskud, offentlige tilskud på noget af det, ikke? Så overvejelsen forholdsvis nem at tage, ikke? Hvis man kan finde penge til det, ikke? Også, ikke? Og det kunne lade sig gøre uden problemer. De 2 inverter, de omformer jo strømmen fra solceller. For at få hjælp til de komplicerede regnestykker og være sikker på, at han valgte de optimale løsninger, bookede John Grønlund et besøg fra Frederikshavns Kommunes og Frederikshavns Forsynings energirådgiver. Her fik han gode råd om, hvordan han skulle gribe sagen an. Det er jo en gratis konsulent. Så det er jo fantastisk at starte der, og så spørge energirådgiveren efter, hvad kan betale sig, hvad kan ikke betale sig. Plus at det bliver lavet en energirapport, ikke, der fortæller lidt om investeringen, prisen, ikke, og afskrivningen, og hvor meget hvor lang tid er investeringen at betale tilbage, hvor lang tid det tager. Så det er meget positivt, og det vil jeg anbefale alle at gøre. John Grønlund er blot en af mange, der har valgt at søge rådgivning, inden de har kastet sig ud i at skulle gennemrenovere et gammelt hus. Hvis man har nogle ældre huse, så skal man sådan ligesom være klar over, hvad er det for noget sokkel, vi snakker om. Hvis man har et gammelt hus, der ikke har været isoleret i mange år, og måske ikke er beregnet til det, der kan blive noget med nogle skimmelsvamp og sådan ting der. På lofterne kan man sige, at der skulle ikke være lige det, der henter det meste i det, men mange gange så glemmer man sådan nogle små detaljer som omkring vindstop. Det vil sige helt ude i spærren, der skal man have lavet en forandring også, sådan at vinden ikke kommer den vej ind, når man lægger mere isolering ind. Men det er jo generelt de små ting. I det nyrenoverede hus på Rydevej er John Grønlund ikke i tvivl om, at han har gjort det rigtige. Jeg er meget tilfreds med de her investeringer, der er foretaget. Og jeg må sige, at jeg glæder mig over det hver dag. Og alene det også betyder noget. Men det er også noget økonomi i, og der er også nogle livskvalitet i form af et godt indeklima og sådan nogle ting der. Så det er helt det er med i overvejelse.